og symfoniorkester er et landsdelsorkester med et omfattende aktivitetsniveau. Aarhus Symfoniorkester har et bredt koncert- og undervisningsprogram for skoler og ungdomsuddannelser. Orkestret spiller således for flere tusind skolebørn i løbet af sæsonen. Dette arbejde bakkes op af hjemmesiden for børn, hvor lærere, som underviser i musik, blandt andet kan downloade gratis undervisningsmaterialer. Vi deler orkester to gange om året op i en hel masse grupper. Vi har jo nogen af 60 musikere, 68 musikere. Og så er vi egentlig ude på skolerne, undtagen slagtøj. Det er simpelthen for mange instrumenter flyttet ud på byens skoler, så de kommer ind til os her i Symfonisk Sal. Og så har vi jo de her fire sprælske musikere, der lærer børnene noget om musik, og især selvfølgelig om slagtøjsinstrumenter. Det gør vi to gange om året, og det er en af de her uger, du er kommet her nu. Vi har 8 grupper i alt, 7 der spiller for børn, og den 8. gruppe er samtidig ude at spille for ældre medborgere på lokalcentrene. Og i dag klokken 4 har vi en showcase på Ridehuset, hvor vi skal fortælle om 2017, så vi er ret meget rundt i den her uge. Jeg husker for et par år siden, vi havde sådan en skolekoncert, hvor der var en lille dreng der, jeg tror han var 7-8 år, og han sagde, nej, hvor var det fantastisk, bare jeg nu kan få far og mor med til koncerten. Jeg siger til dem, kan du blive lige foran? Ja! Siger du? Det er Olsen-banden. Over for børn er det simpelthen en del af musikundervisningen i folkeskolerne, og at se alle skolerne i Aarhus. For 2 år siden øgede vi aktiviteterne, og det vi gør nu i Aarhus er faktisk ret enestående. Vi har landets mest omfattende program, Aarhus og Aalborg. Det er de eneste steder, hvor alle skolebørn møder byens orkester 4 gange mindst i et skoleforløb. De første og anden klasse, der er vi ude på skolerne i de små grupper, fordi det, der er vigtigt for os også, det er den lille gruppe. Det er også det, du så her, altså, hvor de er cirka 70 børn sammen med de 4 musikere. Og den der nærhed, hvor de egentlig lærer musikeren personligt, for jeg tror, mange af de her børn, de ved faktisk godt, hvem Anders er, når de nu kommer hjem på skolen. Så kommer de her børn om 3 uger, hvor de hører hele orkester, hvor der sidder 600-700 børn i koncertsalen. Hvor vi fortæller børnene om Carl Nielsen faktisk, vi har lavet film og alt muligt, ret sjovt med Secret Barrett. Så de møder os 2 gange. Og det er klart, hvis de bare kommer forbi once in a time, så glemmer de det jo. Vi er nødt til at følge op. Og så det vil sige, en gruppe ude på skolen, og hele skolen ind og høre orkestret. Samtidig med det har vi pakker til lærerne, så der ligesom ligger noget undervisningsmateriale. Og når så børnene er blevet 2 år ældre, altså i 3. og 4. klasse, så kommer vi igen. For nedenunder, der sidder sådan nogle fjedre, eller snore. Så sidder der et håndtag på siden af trummen, og der kan man slå de her fjedre op på skinnet. Og gør man det, så ser lille trummen en helt speciel ud, som kun en lille trummen kan se. Hvis der ikke er nogen snore på, så lyder det ligesom alle andre trummer, så lyder det sådan. Men kommer snorene på, så lyder det lige pludselig sådan. Vi offentliggjorde vores sæson i går, og der er tre centrale ting i sæsonen. Den ene ting, det er øget samarbejde. Vi samarbejder med nogen, vi aldrig har samarbejdet med før, og det er vi faktisk rigtig glade for. Hvad vil det sige? Det er nogle af de store festivaler. Vi skal spille på Northside for første gang nogensinde, og det er vi rigtig glade for den 13. juni med Anthony and the Johnsons, en fantastisk sanger, som bruger orkester. Han ved, hvad symfoniorkester er. Så ham skal vi med, og Northside er jo lige rundt om hjørnet, ja. Så kom derud og spille for 10-15.000 unge mennesker, borgere, som måske ikke har hørt os før. Det glæder vi os til. Så skal vi til København. Vi skal til Copenhagen Opera Festival, som er en kæmpe operafestival udendørs i København, hvor vi spiller 1. august i København med nogle af de helt store Wagner-sangere. Men der gør vi også lidt sprælsk. Vi har Christian Lett til at fortælle om Wagner. Og han er sådan en af de der unge gutter, der fortæller om Wagner og siger, for fanden, det er filmmusik. I har hørt det før, det er Star Wars, det er ren Wagner, ikke også? Og så er der sådan lige lidt snor og snup og alt muligt, fordi det handler lidt om at gøre det forståeligt. Så det gør vi her den 1. august og så den 26. august i Aarhus med den her Wagner-koncert. Vi arbejder sammen med Aarhus Unge Tonekunstnere. Vi skal arbejde mere sammen med Spotfestivalen nu her i maj. Så vi øger simpelthen samarbejdet stort. Altså vi har jo en frygtelig masse gode samarbejder allerede, som fortæller med musikhuset, med konservatoriet og med den nye skrober og med den kongelige ballet. Men nu øger vi samarbejdet også med de nye genre. Hvad siger du? 37 i fældet.
sidste bud, der siger du. 52. Yes, han har tallet. Hvor mange var der, Yes? I dag var det 2006. Vi havde sidste år publikumsrekord. Vi spillede for 88.000 mennesker i 2014. Blandt de 88.000 var 19.000 børn og unge. Vi har offentlige koncerter, men så har vi jo uhyre mange koncerter, der er indbudte, som du så nu. Altså hvor børnene kommer ind med bus, eller hvad de nu kommer ind med. Og det gør vi, fordi vi har en gave. Vi har noget musik, vi vil dele. Og vi vil fremtidssikre musikken. Og vi vil integrere rigtig godt med alle skolerne i byen. Det vi har brug for, før vi spiller det lige, vi har lige brug for to hjælper. Vi gør det. Du tager, og du tager. Kom. Hvad hedder du? Axel. Du står der her, eller sådan her, eller op for der. Hvad hedder du? Jeg hedder Maja. Maja, godt. Vi spiller Maja her. Så I skubber den her vej. Først kører I til den der vej. Og når Anders bliver bestilt, så tager vi den anden vej. Okay. Så Anders har optrådt med det her rundt i hele verden, så han er virkelig, virkelig god til det. I skal holde meget øje med køllerne, hvor hurtigt de bevæger sig, mens han spiller. Okay? Er I klar over til at starte? Ja. Hej, Axel, er I klar? Det er godt. Og Anders han spiller sig lidt bedre, hvis han får en lille jubelbrøl. Så skal vi ikke prøve igen. Er I klar over? Ja! Yeah.